Hej og velkommen tilbage til et sted i Amerika, hvor vi skal bygge en ny sporingslinje i dag. Det gjorde vi også sidst, men det vil vi gøre igen. For vi er blevet så gode til det. Eller i hvert fald vil vi gøre det. Sådan er det. Den her gang, der skal sporingslinjen gå til en nordmand. Og det skal det bare. Sådan er det. Og det er den, vi vil starte med at bygge. Norm. Ja, jeg tror, vi skal lave noget korn og brød og sådan noget. Ja, det lader til at være en god idé.
Nogle stigninger. Nej. Pyt. Gør til væk korn
Yes. Sådan. Så er den ligesom etableret. Så mangler vi bare, at der begynder at køre køretøj. Det er ikke lige forløbet. Den her, der kommer til at gå rigtig længe, før den giver penge. Men det er okay. Det kan vi leve med. Ja, vi kan så.
lidt mere skinnebåren trafik. Fordi vores korn fidusstøv, det kommer til at tage længe, inden der er penge og brød i det. Så vi må hellere lige Når Vik spor bom bom Sådan, de nye her, de er kommet på vejen. Nå, vi har nu et fungerende transportsystem, tror vi nok.
Kom så. Så eksisterer der sådan en. Vik, brød, næs, en, bum. Så lad os se, om vi kan få tingene op og køre lidt bedre. Lad os se, om vi ikke får råd til at flytte Danmark der lige om lidt.
Sådan. Flere korn, der er spildt nok, fordi det er noget langt væk at skal hente. Men de er begyndt at bruge min nye vej, så det er godt. Det er godt. Kom så, vi skal lige have råd til at indføre det her. Vik. Spor. Wow.
Jeg tror lige, vi laver den der. Vi har ikke gjort noget med den endnu ellers, men... Jeg tror, den bliver til en... passagerstreng til... BTK Forms, og så... tager den måske Anchorage med undervejs. Måske. Nu må vi se, hvad det bliver til. Sådan, så er der rigtig mange kornlastbiler. Nu håber vi, det løser noget af det der manglende kornproblem, som det åbenbart er her. Så det her, det er et godt sted at sige tak for nu. Vi ses senere. Hej hej og farvel.